Velkommen til en kort lille introduktion til, hvordan man kommer i gang med GeoGebra. Jeg har tidligere vist, hvordan programmet er bygget op, så det vil jeg springe lidt over. I stedet for så vil jeg gå op og vælge den, der hedder Flyt tegnefladen. Jeg plejer nemlig altid at flytte min tegneflade, inden at jeg går i gang, så jeg rykker lige koordinatsystemet ned. Jeg vil gerne se tallene stadigvæk, de er rare at have, men jeg gider ikke, at de står og fylder ud midt i det hele. Derudover så synes jeg også, at det er rigtig rart at have ternene på, imens jeg arbejder. Så kan jeg altid sådan fjerne dem igen, når jeg er færdig med at arbejde. Først og fremmest så vil jeg gerne afmærke nogle punkter. Jeg vil gerne, jeg vil gerne sætte et punkt i 2,3, så jeg går herop og så trykker jeg på 2,3, og jeg kan se over i algebra-vinduet, at jeg har ramt det rigtige. Den plejer for det meste, når man gerne vil ramme et ligetal, så suger det lige koordinatsæt ligesom punktet til sig. Så nu vil jeg gerne sætte et punkt i 6,7, så jeg finder 6,7, trykker, og jeg vil også gerne have en i 8,4, og så sætter jeg et punkt der. Så nu har jeg sat 3 punkter. De her 3 punkter, dem vil jeg gerne have lavet om til en trekant. Så jeg går op her og vælger linjestykket. Jeg har jo tidligere været nede i drop-down-menuen og ændre fra at det stod som linje til at det nu står som linjestykke. Så jeg behøver ikke at ændre på den. I stedet for så går jeg hen, så trykker jeg først på mit A, og så trykker jeg på B, og så tegner den automatisk en linje imellem de to. Så trykker jeg på B og C, og på C og A. Og som I kan se, så navngiver programmet automatisk punkterne med store bogstaver, og den navngiver automatisk linjestykkerne med små bogstaver. Og den starter bare fra en ende af alfabetet, så hvis det er, at man gerne vil have de rigtige linjer på, så skal man jo lige huske have de rigtige navne på til at starte med, så skal man lige huske, hvor det er henne, ellers så kan man gå ind og lave dem om senere. Hvis jeg nu ikke er helt tilfreds med, hvordan min trekant her den er, det var måske ikke meningen, at den skulle være i 2,3, den skulle måske have været oppe i 2,4, så går jeg op og trykker på musekørsoren på pilen, tager jeg fat i mit punkt, og så flytter jeg den simpelthen op i det punkt, hvor jeg gerne vil have den. Det er nemlig det, der er rigtig fint med GeoGebra, det er, at vi kan flytte rundt på vores ting, som vi lyster. Vi kan trække i linjer, vi kan trække i punkter, og få det til at passe til det, vi skal, selvom vi har tegnet dem op egentlig. Så der er masser af fleksibilitet i dem. Hvis jeg gerne vil kunne flytte på hele min trekant her, så kan jeg altså ikke det, når jeg har tegnet den op på den her måde. Så skal jeg op og bruge det, der hedder et polygon, og jeg vælger polygonet, trykker igen på mine hjørner her, og slutter med at trykke på det samme hjørne, som jeg startede på. Og nu kan I se, at nu har den sådan fået en lyserød farve indeni, og den har fået lyserøde kanter. Og det betyder, at hvis jeg går op og trykker på musepilen nu, og tager fat her midt i feltet, så rykker jeg sådan set rundt på hele trekanten på en gang. Og det kunne jeg ikke før, da den ikke var samlet som et polygon. Så man kan flytte på de enkelte punkter, på de enkelte linjestykker eller linjer, eller hvad man har. Og så kan man, hvis man har med hele figurer at gøre, så kan man altså også flytte på hele figuren. Det var sådan en kort introduktion til at arbejde med det. Hvis man gerne vil ændre på farverne, så er det heroppe, at man gør det. Så er det egentlig bare at gå i gang med at lege. God fornøjelse.